Jeg er Kjell Hier, eller David Lyngby. Jeg er tidligere support for Copenhagen Flames og tidligere altid MVP, og jeg er Grandmaster i solo queue som supportman. Og i dag så vil jeg snakke om, hvor man skal sætte vision henne som supportman, både i landing phase, men også bare generelt awards. Som support er det vision rigtig vigtigt. Så generelt awards, hvis du spiller begge sider af botlane med ganks, så lad være med at bruge det i den her busk, fordi det så du får information alt for sent. Ward herop, fordi så ser du både her og her. Og på, når du er blue side, altså den nederste side hernede, så kan du, hvis du får mulighed for det, løbe hele vejen op og ward her. Fordi det giver en rigtig god information omkring, hvor enemy jungler er. Og så andre gode wards som midgame, det er en ward herop. Fordi den bliver meget, meget sjældent taget af modstanderens pink wards, for eksempel hvis du sætter wards her. Laning phase, der er det push control rigtig vigtigt som supportman, så du vil enten have wards herop, som både til TP wards, hvis du spiller blue side, og hvis du så også spiller red side, så er det TP wards hernede. Eller så er wards her og her, lige ude for tower range, så de kan spottes rigtig smarte. Så er der selvfølgelig til objective control omkring Baron og Dragon, og der er helt standard river control, er jo, det ville så gerne være en pink ward, du havde her, for control. Og hvis du er red side, altså den side herop, så kan du smide en ward her, rigtig god. Og her er rigtig god. Hvis du har de her to wards, så kan du se hele modstanderens jungle. Den her ward bliver ikke taget af en pink ward her, den bliver heller ikke taget af en pink ward her. Den her, den bliver kun taget af en pink ward her. Og du kan så gøre det samme herop med en ward her. Så det er selvfølgelig til Baron, hvis du er blue side. Og her. Og hvis du så er red, hvis du så er blue side, altså den side hernede, og du vil have Drake, så er en ward herop og en ward her. Rigtig gode. Eventuelt kan du også, hvis der er brug for det i gamet, sætte en ward her eller her. Du kan faktisk også lave en cheeky ward herover. Hvis du står her, står lige under det her træ og klikker her, så får du warden inde i busken. Så er der Baron Vision, og Baron Vision for red side, altså den top side af mappet, der vil du rigtig gerne have wards herinde og her. Du vil gerne sætte den her bag busken, fordi normalt så putter man pink wards i buske, så det er lidt ærgerligt, hvis den blokerer instantly. Eller så andre gode wards, som ikke bliver set af den her pink ward, det kunne være her. Og både her og her er ret normale pink wards, så du kan enten have den her, også, der kan du også se, hvis de går ind. Men ellers så kan du også sætte den, hvis pink warden står her, kan du sætte den hele vejen op ad muren her. Og så bare undgå pink wards på den måde. Og så når du sieger, når Tursen er døde, og vi begynder at komme ind til senere i spillet, så er det rigtig smart, hvis du kan få en ward her midt i lanet. Altså de her Tursen er selvfølgelig døde, sådan, så du kan se, når folk går ned push away'et, hvad for en side de går ud til af mappet, fordi de giver en rigtig god information. Og så handler det selvfølgelig om at smide, altså de rigtige wards på det rigtige tidspunkt. Hvis du spiller for det her turret, så vil du selvfølgelig gerne have dybe wards her, og her, som vi snakkede om tidligere, eller herop. Og det vil du gerne, fordi at så får du information, hvor mange personer de sætter ned for at forsvare det her tårn, som du selvfølgelig prøver at tage, og omvendt på den anden side af mappet. Tak til alle, der så med. Jeg håber selvfølgelig, at I har lært noget omkring vision, hvor man skal sætte vision henne i de forskellige games, når du spiller support. Selvfølgelig kan du også bruge det til andre roller. Primært laning phase omkring objectives er det, vi har gennemgået. Der er selvfølgelig også andre wards, men det her, det er det basale. Hvis I har personlige spørgsmål til mig, så kan I enten komme og se min stream, twitch.tv/kalhierlol, eller følge mig og skrive til mig på Twitter, twitter.com/kalhierlol. Tak fordi I så måde.